Hej og velkommen til min video igen. Der står sgu, det er ikke en spraydåse deroppe, det var en øldåse. Nå, vi drikker jo ikke her. Det her, nu skal jeg have med den anden der. Det her er måske video nummer 3, eller så siger jeg lige, og hør den næste afsnit i video 2, selvom det nok bliver en 3. Nå, det finder jeg ud af. Men det er på den venstre side, og her har jeg jo også været i gang på en dør, som jeg ikke lige fik filmet med al den lille uld. Men der kommer nogle flere ting op i hjørnet. Der er mange pladser her, der kan males på. Så det er fedt. Så lydvideoen. Jeg fandt mig lige have noget med børsten her. Og den skal skrubbes og knuppes og skrubbes og nusses og pusses og nubles. Vaske. Sådan der, mand. Sådan der. Skylle. Når vi maler på den her måde, vi lige får skyllet gjort rent, for ellers så kommer vi til at lakere over og skidte, så sidder det bare fast som en del af maleriet. Og så skal man til at slippe ned igen, eller være tilfreds med det. Jeg er ligeglad, men hvis man ikke vil det, så kan man ikke være tilfreds. Så skal vi til at slå nogle felter. Og så skal vi til at male. Det bliver fedt. Sådan. Jeg har lige købt mig en selfie-stang. Det regner lidt i dag. Det er godt for planterne. Ikke så godt for mit projekt. Som sagt, jeg tager det op med sandpapir til at starte med. Det er lidt svært, hvis du gerne vil have en hånd. Så kører det. Ja. Og vi kører, det gør ud af. Det var det første. Når man laver sådan noget, så skal man også lave det lidt stort, fordi de små detaljer, det er stort set umuligt, hvis man er lige så god. Ja, det var altså slivearbejdet. Ryste. Den kom den driller lidt sidste gang, nu må vi se. Og en malepensel. Og kørte lidt rundt.
Vi vender tilbage lige om et øjeblik. Ja, så er jeg kommet så tæt på nu her. Det danner der lidt. Jeg kunne godt tænke mig lidt mere gul og lidt mere hvidt. Lidt mere renfarve. Det prøver jeg lige at se, om jeg kan løse. Ja, så noget dagens plan. Det var formalt sådan lidt mennesker på den her. Og så næste plan, det er at gå rundt og lave resten af dørene her i næste video. Og det er video 4. Så fedt. Men tak for i dag, og bare male bil, hvis I synes, den er lidt kedelig at se jo. Altså jeres, min er ikke kedelig at se på, men min er den fedeste bil. En Kia. Det kan godt være, at jeg skulle have drejet den sådan her. Jeg ved ikke, hvordan de skal dreje den. Nå, det er også godt. Fedt. Kunst.